karusellen. Karusellen hedder det, fordi vi kommer til at dreje rundt om hinanden. Og der er simpelthen en situation for hver to spillere. Så vi skal have en situation til de første to her. Og eller et sted. En fødsel. Tandlægen. Okay. Har vi? Tandlægen. Og vi tager plus en. Nøgentegning, som kaldes Puffy? Nej. Jota, hvem tager vi? Plus en. En fødsel. Der er en fødsel, så jeg tog det. Det er min yes. Ah, det bliver lidt sådan en boldgade. Hallo. Kan vi få noget uden nøgne mennesker? Politimand. Månelanding. Månelanding. Tak. Ja, så det foregår sådan, at jeg siger plus 1, så drejer jeg lige en gang i urets retning. Plus 2, minus 1, og det I forstår nok. Plus 1. Jeg har virkelig, virkelig, virkelig haft ondt i den inderste tand her. Jeg kan simpelthen ikke, jeg ved simpelthen ikke, hvad det er. Kan du lige... Skal jeg stå op i lyset eller? Ja, sådan der. Ja, du har ikke en stol eller noget. Det er fint, det fungerer det her. Det er trækker den. Ja, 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 ja. Ja. Ja, det er det. Jeg skulle lige trække vejret. Det må du undskylde. Jeg tager lige bordet her. Ja, jeg kan lige, er det noget, der bliver dyrt, det her? Ja, dyrt. Lussing! Ja, der var ikke plads på det her præstekursus, så nu har jeg bare valgt mig på lidt random her. Det er godt, vi mangler også model, så hvis du... Nej, jeg synes lige... Det her, jeg betaler penge for. Så kan jeg gå på Vesterbro. Du er kommet til kroki. Nå. Ja, ja, okay. Men det er derfor, jeg blev udstyret med en pensel. Og et atelier. Nej. Er det mig, der er modellen? Nå, okay. Det var bare så. Inden du gør det, skal jeg lige høre. Ja. Hvor er Lotte? Lotte, er Lotte med? Okay! Nå, så det er sådan noget. Ja, lad mig se. Og du hedder? Max. Max, ja. Og du er her i hvilket ærne? Jamen, det var mig, der skulle lavet, det var mig, der skulle levere i dag. Noget siger mig, der er sket en lille misforståelse i mine papirer. Jeg skal lige dobbeltslække en gang nu. Er det ikke helt sikkert? Max. Nå, Max, når du er en kvinde, ja. Undskyld, jeg kan se på CPR-nummeret, ja. Max, så tænker man bare, ikke? Undskyld, ja. Men det kommer af Maxine. Ja, okay. Og så er det de der, så måtte begynde det bakkenbart der også lidt, ikke? Jeg har sådan set parveret i 12 timer nu, og tænkt på, om vi gør noget ved det. Jeg ved ikke, hvad man plejer at gøre. Det var bare rundt hele tiden. Når du siger V, og hvad altså, kan du skrive? Ah! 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 Så er der 10 meter til landing. Okay, kan du lige frem en gang? Jeg kan ikke, jeg er selv ved at dreje på. Meter til landing. Hold kæft, det bliver fedt, bringer du. Det er sjovt, ja. Det var godt, vi fandt det, var. Ja, nogen er jo glemt at tage kortet med, ikke? Så tror jeg, vi ramte. Ja, trækker du lige håndbremsen, så vi ikke kommer ud for det samme problem som sidst? Ja, ja. Se, ja, det var rart at have fast jord under. Prøv at kigge. Ja, minus en. Og ligesom om jeg kun kan stå med helt spredte ben, for ellers er det virkelig. Okay, du er langt hjemme. Hvad gør jeg? Ja, men det er ikke mig. Det er ikke mig, der normalt. Jeg plejer at have en assistent, men det kunne ikke. Nej! Nå, nej dog! Nej dog! Åh! Ej, hvor er...
jeg sige, er rimelig dyrt i min verden. Hvad tror du det er? Er det noget med plumper? Er det noget med kroner? Lad være med at snakke, så... Jeg synes, du er meget hurtig til at gå i gang. Altså, vi står stadig ude i venteværelset. Det går bare altså, meget du hurtigt. Du har det til 200 kroner, ikke? Til 200 kroner? Altså, undskyld, hvorfor har du egentlig ikke en hvid kittel på? Løsning! Jamen, Lotte... jeg troede bare ikke, at det var sådan noget par noget, men... Skal stå stille, når jeg maler nøgne, ikke? Nej. Jeg synes, at jeg har godt nok gået og tage mig det. Jeg har godt nok gået og tage mig nu stod den. Jo, kan du høre mig? Igennem de her drakter? Jeg kan godt høre dig. Men nu er jeg altså, det er min hjem det her, ikke? Ja. Nu åbner jeg døren. Er du klar? Ja, jeg er klar. Du ved, når jeg åbner døren, så får vi tyngdekraft. Nå ja, så kommer det der lille suge der. Ja, det lille suge. Lille suge. Ja, og så får vi tyngdekraft, ikke? Jo. Minus suge. Hvor mange kommer der? Det er ulækkert! 14! Jeg er nødt til at vente dem herovre! Der er flere! De kan ikke alle sammen samles ved en lang ulækkert streg! Det var ikke så slemt, faktisk! Nej, det var værre sidste gang! Ja, det var faktisk meget værre sidste gang! Nu pludselig. Og hvor ender den her streg hen? Ej, nej! Giv mig noget af det der vat. Vat? Jeg har ikke flere end nu. Nu skal det lukkes. Skal du puste med? Jeg er så... Ej. Jeg arbejder herinde, så vil jeg faktisk gerne have en forklaring. Jeg skulle lige til at give dig 200 kroner. Bare for at stå og rave nede i min kælder. Er det for hundlæg, er det dig? Johannes, er det dig? Der er video, man. Hold kæft, der er video.